Goddag, mit navn det er Tom Søden. Jeg er 19 år gammel. Det her er min første YouTube video. Jeg vil jeg må håbe, at jeg kommer i gang på et tidspunkt. Nu hvor ja, man skal jo starte et sted, så ja, jeg håber at om 5-6 år eller sådan noget, så håber jeg at vi bliver store. Og så håber jeg at vi kan samle en god det penge til charity og sådan lidt af hver. Så jeg håber det bliver en sjov tur. Så jeg håber at folk gider hjælpe mig på det der mål som jeg har sat mig. Selvom det kommer til at tage lidt tid selvfølgelig. Men jeg håber at folk vil hjælpe mig.